Et godt byrum, det er et byrum, der gør, at jeg tænker over den by, jeg bor i, den by, jeg lever i, og den by, som jeg bevæger mig i, og egentlig er afhængig af for at føle mig godt tilpas. På den anden side, så er det byrum, der gør, at man bliver inspireret. Det er også det rum, som har kant. Det er det rum, som måske med andre virkemidler eller andre karaktertræk pludselig gør, at man reflekterer over en genial tanke, eller man bliver inspireret til at tænke nye tanker. Altså på den måde, så kan man sige, det er jo, altså kunstens rolle er jo den samme, og det synes jeg egentlig, at det er noget, som vi også skal kræve vores omgivelser, at de har mulighed for hele tiden at inspirere sig. Byens Rum er et projekt, som er 100% finansieret af Realdania. Vi har fået 1-3 år til at undersøge, hvordan det offentlige byrum, hvordan strategier for det offentlige byrum kan være med til at skabe forandring i danske byer og fremtidssikre danske byrum. Vi startede med en lang tur ned igennem Danmark og fandt ud af, at selvom mange danske byer de faktisk gør en meget, meget stor anstrengelse for at være forskellige, så viser det sig, at de strategier, som de rent faktisk anvender, er meget, meget ens. Og det betyder, at det kan være svært at se forskel. Og se på baggrund af det, så ser vi, jamen, så er vi nødt til at skabe en metode, som handler om at kigge både på byen, på rummet, på livsformningen, altså på den måde, som mennesker har med hinanden, den adfærd, og på kroppen, hvilke dele af et offentligt byrum kan attrahere kroppen og fysisk udfordres eksempelvis. Og så kigger vi på en række internationale eksempler, som giver inspirationen til at kunne fremtidssikre det danske byrum. Vi arbejder med strategisk byudvikling, fordi vi er ekstremt optaget af den forandring, som vores samfund undergår. Jeg synes, det er dybt inspirerende, at vi hele tiden har sådan en, foranderligheden, det er egentlig et parameter for alt det, vi gør, fordi at vi er ude i en situation, hvor vi ikke kan forudse, hvad der rent faktisk kommer til at ske for den sags skyld i morgen eller om 10 år. Så det betyder egentlig, at foranderligheden, altså den forudsigelighed, som vi i den klassiske byudviklingstænkning egentlig troede, at man kunne forudse 10, 15, 20 år frem i tiden, den har vi egentlig skudt en hvid pil efter. En klassisk byforståelse, som handlede om, at der var et centrum, og det var aflæseligt, der var et ude og et inde, der var et landskab udenfor, og så var der en by indenfor. Og der var et hierarki og en symmetri og en overskuelighed og en aflæselighed og alle de der ting, som vi, de kvaliteter eller værdier, som vi tillægger den klassiske by. Derovre, der står der jo den moderne by, som i langt højere grad egentlig knytter sig til temaer som dynamik, altså infrastruktur, tilgængelighed, mobilitet, altså som, og dermed så bliver med den moderne by meget mere flimrende, meget mere forandringsorienteret. Så det vil sige, det der hvor vi står som arkitekter, det kan man sige, det er jo egentlig sådan, at vi står i et dilemma, at vi kan ikke genskabe hverken det ene eller det andet, men vi kan skabe nogle retningslinjer på den måde, som vi bruger byen på, som både tager kvaliteterne fra den klassiske by og introducerer dem i den by, som vi nu engang, som jo altså også, København er jo også en blanding mellem en moderne og en klassisk by. Så man kan sige, eksempelvis så er offentlighedsgrad noget, som hvis vi kigger ude i forstederne, så er overgangen mellem den enkelte bolig og det offentlige rum meget ofte næsten fjernet. Og det betyder egentlig, at de overgangszoner, som faktisk gør, at folks adfærd har været påvirket af at kunne gå ud og få de der uformelle møder med naboen, altså, eller lige hilser på, men jeg er stadigvæk inden for min egen lille sfære, de er forsvundet i mange af de forsteder, vi har arbejdet med i 60'erne, 70'erne og 80'erne. Og der kan man sige, at hvis vi
kigger så ind i den, altså den klassiske by, jeg har boet mange år i Skinnergade. Der har vi sådan en lille, altså, hvor man kunne sådan, der havde man sådan lige sådan to trin udenfor, hvor man sådan lige kunne sætte sig ud. Og det betød egentlig, at når folk kom forbi, det gjorde de jo ofte, fordi de havde kølig hvidvin i den frie køleskab. Men så sad man egentlig på sine egne præmisser, og så kunne man sige, altså hvor den måde sad man på sin egen trappesten. Så det vil sige, at i den klassiske by, der har man de der overgangszoner, hvor man egentlig sådan siger, her er jeg tryg, her sidder jeg på mine egne præmisser, og jeg kan hilse på naboen. Den tryghed, det giver det enkelte menneske, at man faktisk går ud af sin gadedør, så har jeg lige min egen zone. Det tror jeg er fantastisk værdifuldt. Og det er nogle klassiske værdier, som vi faktisk trækker med over, som vi siger, nu kunne man sådan set sagtens arbejde med i den moderne by. Jeg tror, der kommer sådan en revurdering af det, vi egentlig har beskæftiget os med. Jeg tror meget på, at når vi siger, at vi kom fra det fremmede i det kendte, og nu siger vi det kendte i det fremmede, jeg tror altså, der er en meget, sådan en meget stor værdi i, at vi værdisætter noget af det, vi har. Altså hvis en by vil fastholde en kompleksitet, det kunne være et gammelt industriområde, hvor man på en eller anden måde siger, at der er faktisk nogle af de her elementer, vi gerne vil bevare og føre videre over i det nye. Det kunne være et campusområde, hvor man egentlig siger, vi sidder som rådgiver for flere af de her campusområder, hvor man kunne sige, jamen vi vil gerne udvikle en strategi for at arbejde med det tværfaglige i højere grad, eller samarbejde med erhvervsliv, så er det en værdi, som man lægger ned over det arbejde, som man hele tiden strategisk set understøtter den måde at tænke på, arbejde på, planlægge på, skabe diskussioner på og også skabe innovationer på. Vi har jo i byens rum lavet sådan en genlæsning af de gamle klassiske byteoretikere, fordi vi egentlig mener, at vi kan genfinde noget værdifuldt og nogle værdier i noget af det, som vi kender frem for egentlig at skabe noget nyt. Så Umberto Eco, han skriver i det åbne værkspolitik, det skriver han netop noget om, at det er vigtigt det her med, at man faktisk går ind og færdiggør et stykke musik, altså at det er brugerne, der er med til at færdiggøre. Og på samme måde tror vi egentlig på, at den åbne planlægning skal i langt højere grad egentlig handle om samarbejde med de fremtidige brugere, og på den måde så får de mulighed for at gå ind og være med til at færdiggøre, eller i hvert fald få indflydelse på den proces, fordi man skal altid lade noget være uplanlagt. Altså det er meget vigtigt, tror jeg, at vi egentlig afholder os fra at færdigplanlægge noget. Jeg tror altid, der skal være noget tilbage til subkulturen på en eller anden vis. Vi inddrager brugerne i faktisk taget alle de områder, hvor der er mulighed, tid, ressourcer for at kunne gøre det. Eksempelvis i forbindelse med UCC, som er University Copenhagen College, som er en af vores klienter, som skal etableres et stort campusområde i Københavnsområdet. Og der er det egentlig alle de potentielle brugere, altså både studerende, det er ansatte, det er ledelse, det er alle niveauer, som faktisk er med i sådan nogle forberedelsesseminarer. Vi laver studieture, vi laver workshops, vi laver værdidiskussioner. Og jeg tror, det er fantastisk vigtigt, fordi det flytter, altså omvendt så flytter det jo hele tiden arkitektens selvforståelse af at være fantastisk unik og med stort A. Og jeg tror, det er den rolleforskydning, som brugerinddragelsen har påvirket meget, det er arkitektens selvforståelse. Altså, vi kommer ikke med en konkret løsning, vi kommer i samarbejde med de brugere, som skal enten bruge den konkrete plan, den konkrete bygning, og alle har ejerskab til det endelige produkt, og det tror jeg er fantastisk værdifuldt.